Vi træner, fordi at det er utrolig vigtigt, at vi har det på plads omkring madlavning, fordi så er vi meget mere op på tæerne til at formidle. I kender det garanteret, det der med, at I propper noget i munden på folk, og så tykker de, og så går de. Og så står man ellers med hele sin historie der. Så det træner vi lidt på, det der med den gode historie. Hvordan får vi formidlet den? At det er sådan lidt, inden at vi putter maden i gabet på folk, og de åbner munden, så får de også lige historien samtidig med. Så vi er sikre på, at det hænger lidt sammen. Sådan sagt lidt på en spids. Så har vi så noget, som igen er en god måde at tjene penge på. Vi har virksomheder, der booker sig ind her, og som får forskellige forløb, alt efter hvad de nu ønsker, om det er sådan mere teambuilding-agtigt, eller om det er fødevarevirksomheder, som ønsker, at det samlede personale skal have lidt mere viden omkring madens historie. Vi har undervisning. Vi har en meget fin og god og stor skoletjeneste her på stedet, som vi er meget stolte af. En aktiv en af slagsen med nogle dygtige medarbejdere på, og masser af gode frivillige. Og her spiller maden også en rolle. Vi har også vi kalder det Polarkhuset, fordi det var faktisk landarbejdere, der betjente huset eller boede i huset og hjalp herregården her med dyrkning, som ligger hernede. Sådan et lille bitte fint rødt hus, hvor der som sagt er boet polakker. Det har vi indrettet til et køkken, lidt ligesom Jarl Hede og den fynske landsby, at vi rent faktisk har et køkken, vi kan lave mad i, som er sådan meget autentisk. Der arbejder vi også nu på at se, om vi kan få udgivet en lille kogebog til det hold af frivillige, som arbejder med det i Polarkhuset. Og de laver alverdens ting af mad. Udover det, så laver de jo også almindelige huslige ting, som at sy og vaske og så videre, så videre. De har også deres egen lille have. Yes. Så er det sådan, at brancherne en gang imellem også har brug for os. Der er det jo så, at Karolines Køkken havde jo 50 års jubilæum her sidste år, og ønskede i samarbejde med os at lave en udstilling. Og det er jo så det, I kan se herude, den her udstilling. Samtidig med hjalp vi så også med at udgive den her, som I måske kender, jubilæumsbogen Altiders Karoline, hvor vi også har skrevet i og fortæller om Karoline Køkkenets historie. Vi har været med til Danish Crowns jubilæum. Det var jo her også sidste år, tror jeg, hvor de skulle lave udstillinger og så videre. Det hjalp vi også. Og sådan har vi altså nogle opgaver. Og man må jo sige, det er jo fantastisk, for det giver jo altså en lille portion penge, som vi kan klare os for et stykke tid, indtil at vi så skal finde på noget nyt. Men det kender I jo alle sammen. Men nu skal vi ud og gå, for vi skal se de udstillinger, som vi arbejder med. Jeg skal bare lige fortælle, at børneformidling og mad, det fortsætter vi lidt med, så der har vi så også udgivet den her Kristne Sulten. Den kom ved juletid sidste år, som handler om mad og børn i 1700-tallets Danmark. Det vi lige skal nu, det er et kig, og det er et ganske kort kig, fordi jeg skal sådan fortælle jer om fremtiden. Det er nogle gange lidt sjovere også. Men her der har vi altså noget rigtig godt, som dem, der har været her i mange år og arbejdet på stedet her, de har udviklet. Og det handler egentlig om, hvad skal man kalde det, refleksionsrum omkring dansk måltid, hvor der er sådan, at vi følger et køkken fra forskellige perioder. Og det er altså smadret godt formidlingsmæssigt at tage udgangspunkt i, ligegyldigt om det er små bitte børn, vi taler om, eller om det er unge kokkestuderende, som måske ikke lige ved så meget om mad og så videre, så er det rigtig godt at tage udgangspunkt i det her. Men det der med at arbejde med de sidste 50 års køkkenhistorie er jo faktisk egentlig sindssygt spændende, fordi hold da op, hvor har det folks opmærksomhed. Det var sådan, at vi jo konstaterede, at vi museumsverdenen egentlig ikke havde så mange genstande fra de sidste 50 års køkkenhistorie. Det var jo faktisk noget, vi skulle ud og skaffe. Og der er det jo rigtig dejligt, at vi har Ib Skifter Skov, som synes, at al historie er smadret spændende på P4, på den landsdækkende DR. Ham bruger vi heldigvis meget. Han er en rigtig rar fyr, og han kan godt lide at lave de her efterlysninger, det har I sikkert hørt om i radioen. Så vi efterlyste jo køkken og køkkensager, og vi væltede
Og der var jo rigtig mange danskere, som gerne ville donere ting, som havde betydet noget, og der skal vi jo tænke på igen, og nu er det jo også, I kender det jo også måske fra jeres eget liv, at de køkkener, der stod derude, som var 50 år gamle, jamen det var jo lidt hjertesblod. Fordi det var jo det nyeste køkken, man havde, dengang man fik sit eget første hus. Og det var svært at skille sig af med. Men den bevidsthed om, at det kom på museum og blev bevaret efter tiden, det hjalp lidt på det. Så vi havde jo nogen, der ringede op og sagde, vi skal have nyt køkken i næste uge. I må gerne komme og hente vores gamle køkken. Så vi stod jo der bagved det moderne køkkenfirma, som rev køkkenet ud og tog det ud ind i museumsbilen. Det var egentlig meget sjovt og kørte væk med det, og jeg er sikker på, at der var en lille tår i øjet der, da vi kørte væk. Og så går vi af nødudgangen ud igen, så vi kommer til det nye. Og I skal passe på hovederne hele vejen igennem. Her for eksempel. Jytte, vi skal ned, vi skal hen til den madhistoriske tidslinje. Det her, som vi har her, det er faktisk et nyt tiltag. Det er den madhistoriske tidslinje, som vi kalder den. Det handler egentlig om, det er sådan flere praktiske ting. Hvis jeg nu skal tage den kedelige og den ærlige først, så handler det om, det kender I godt, jeg der har sådan, nogle af jer har store museer, I kommer fra, hvor det nogle gange kan være lidt svært at guide folk de rigtige steder hen. Det her, det er den Blumske bagtanke er egentlig en guidning, fordi der er rigtig mange udstillinger hernede, og der bliver mange udstillinger hernede i de her områder, og der kunne vi konstatere, at folk, der var sådan en fin glasgang førhen, der uden noget sådan specielt, de gik bare forbi. De gik ikke den her vej. Og det var jo ærgerligt, når vi har så store udstillingsarealer nedenunder, at der ikke var nogen, der gik den her vej. Så det var den kedelige lumske bagtanke. Så kommer den rigtige bagtanke. Det var jo, at vi rigtig gerne ville have sådan en appetitvækker til det, der skulle foregå. Nemlig en meget stor udstilling om maden og måltidets kulturhistorie i Danmark, som I ikke kan se endnu, men næsten. Så det her er egentlig bare tænkt som en lille gennemgang, og vi kan se, at det er jo sindssygt sjovt, museumsgæsterne tager til sig. De bruger rigtig meget tid på den her, og der er jo ikke noget tekst, der er jo ingenting stort set, men de kan egentlig godt lide, særligt Madame Blå-afdelingen, og lige få sådan nogle flashback i det her. Det er rigtig sjovt. Og så er der jo noget, man kan trykke på og rive i og sådan noget. Se, det er jo noget, hvis man stikker hovedet ned. Det er jo sådan, så starter der noget omkring saltens historie. Ja. Og her har vi så skinken, vi kan løfte op i. Så starter der en film om kødet. Skulle der gerne. Og her, hvis man trækker i guleroden, så kommer der noget historie. Så det er sådan lidt hele tiden et eller andet, man kan få at vide her. Man åbner lågen her, så kommer der lidt om komfurets historie. Ja, hvis vi så lige går den her vej, så er det så, at vi nu er begyndt at skitsere den her udstilling om dansk mad og måltid. Og jeg er garvet museumsfolk. Jeg ved ikke, hvordan I har det, men jeg tænker i hvert fald, er det ikke spøjst, at vi i dansk museumsverden ikke nogen steder har en udstilling permanent om dansk mad og måltid? Vi har tekstiler, vi har biler, vi har mekanik, vi har møbler, vi har tøj, vi har alt muligt. Vi har ikke noget mad. Så det gør vi altså her. Og vi håber på, at igen at lave en spændende udstilling. Nu skal I høre det, som... vi overskrider lige 1 minut. Gør vi ikke det? Jeg skal lige vise jer en lille specifik ting her. Sådan lige kort. Det her, det er udstilling om mælk, smør og ost, mejerier. Og det her udstilling om kødets historie. Det bliver sådan, at når vi er færdige med alt det her, så vil I ikke kunne se, at I går fra det ene rum til det andet. Det bliver en stor udstilling, det hele. Så
Ja, vi museumsfolk, vi tænker nogle gange ikke så langsigtet, så dengang vi lavede den her, der var vi synes vi var rigtig glade, og så lavede vi den her, og nu vil vi lave det her, og så finder vi ud af, at slagteriudstillingen vender forkert, så den skal vi så have vendt om, så der bliver et publikumsflow, men sådan er det. Det er den måde, vi holder os i gang på, ikke? Ja. Kom bare ind her, hvis I kommer ind den her vej. Det vi gjorde, det var, at vi tog udgangspunkt i Hanne Nielsen, som alligevel ikke er fru hvem som helst. Hun levede i 1800-tallet over på Sjælland, på en gård. Hun havde sin mand Hans. Han var en driftig landmand, han var smadret god, dygtig mand. Men Hanne, hun synes altså, at han alligevel solgte sit smør eller sin mælk alt for billigt. Så hun siger til Hans, ved du hvad Hans, jeg vil sådan set rigtig gerne købe din mælk. Og jeg giver dig lidt mere for det, end du får det andre steder fra. Det var lidt usædvanligt at gøre det engang i 1800-tallet. Men det gjorde hun, fordi hun havde fået en idé. Det var nemlig sådan, at det ved jo, at der var pigerne på gårdene, der hjalp. Og Hanne, hun havde jo fået en pige fra Laksegade over i København. Det står lidt mellem linjerne, at den her pige trængte til at komme ud på landet under Hannes varetægt. Så det gjorde hun så, og forældrene til den her pige var så lykkelige for Hannes hjælp, at de sendte hende en mysost. Det havde han ikke rigtig smagt, for hun synes, det var dog fantastisk. Så hun havde sat sig for, at hun skulle prøve at efterligne det her projekt med den her mysost, og så skulle hun nok se, om hun kunne lave sådan en. Det går altså sport i det for Hanne, fordi hun går videre og prøver alle mulige andre oste, og hun tager piger ind, som kan lære kunsten, det her med mejeri, og hun rejser rundt i verden med sin oste, og hvis I kan se, der er nogle af jer på skemaet, så kan I komme tilbage. Hun rejser rundt på forskellige konkurrencer med sin oste, og vinder jo fantastiske medaljer. Må ikke, at det er noget med, at vi går lidt tilbage til det, vi har haft. Det kan vi i hvert fald mærke. Selv sådan noget som humle, det er måske en gang om ugen, at jeg får henvendelse, at folk gerne vil have en humleplante. Jeg tænker, hold da op. God fornøjelse. Ja, det ikke også? Nej, det er nemlig det. Og så er det jo, og folk også selv går ud og henter humle og ringer til mig og siger, hvorfor er det, vi ikke får nogle humlekopper? Så siger jeg, det er jo nok ærgerligt, så har du fået en handplante. Ja, så... men det beviser bare, at folk vil gerne det her. De vil gerne gå tilbage, og jeg tror også, det der i den der stenalderkost er, at vi vil lidt tilbage og udforske os selv. Måske også lidt. Yes. Det er så hyggeligt herude at tigger. Ja. Vi mangler sådan lige sofaen, og så kaffen og den hjemmebagte småkage. Ja. Det har været fantastisk spændende. Det var godt. I er jo altid velkommen til at vende tilbage til mig, hvis der er et eller andet, I har brug for. Og jeg kan også, altså vi har jo nogle museer og skoler og sådan noget, der decideret bestiller et madforløb for at blive inspireret lidt til. Så det er I altså også velkommen til.